Halløjse, goddag, goddag, og velkommen til, noget jeg ikke rigtig havde planlagt i forvejen. Jeg har rigtig med, at jeg skulle lave en serie, som hedder Lime Mods i dag, men åbenbart så har jeg en del tekniske problemer i den her uge. Vil jeg også gå hen i Kevins Van om fredag, men det er noget, jeg snakker om den dag, så det gider jeg slet ikke begynde at snakke om lige her i den her video i hvert fald. Men lige for at hurtigt forklare, Lime Mods-serien, den ved jeg ikke, om den kommer til at blive sat på pause indtil videre, på grund af, at jeg har jo lige fået opgraderet min Windows-program til Windows 10, og åbenbart så er Windows 10 ikke lige særlig god med mods lige her for tiden, i hvert fald ikke indtil der kommer ligesom en eller anden fix imod det, og indtil videre, så er det fix i hvert fald ikke ude, og det betyder så, at jeg ligesom er nødt til at sætte noget på pause her. Og det er jo ligesom lege med mods, fordi at hvis jeg ikke kan spille mods, så er det nok en dum idé at prøve at lave en serie med det. Så så det vi kommer til at gøre i stedet for, det er at gå tilbage til min gamle serie, som hedder at hjælpe de danske YouTubere. Det var en serie, jeg har regnet med at starte op på et tidspunkt igen, jeg vidste bare ikke rigtig hvornår, men nu synes jeg et eller andet sted, det her er et perfekt tidspunkt, og det betyder så, at fra nu af, så kommer jeg til at lave igen de her shoutout-videoer til nogle forskellige YouTubere, for at ligesom at prøve at hjælpe dem lidt op. Og jeg prøver lige at fortælle lidt hurtigt reglerne derinde for det. Første regel, det er, det skal være danske YouTubere. Det er jo hjælp de danske YouTubere, altså. Så ja, de skal tale dansk. Anden regel, det er, at de skal være mindre i min hovedkanal, altså den her, I ser videoen fra. Den kanal, hvor videoen kommer op, ja. I ved, hvad jeg mener. Men i hvert fald, dem der kommer op på den her shoutout-video her, det er folk, der er mindre i min hovedkanal, fordi det vil ikke rigtig betale sig at hjælpe nogen, der allerede er store forhold til mig i forvejen. Det vil være sådan lidt ikke særlig hjælpeligt i hvert fald. Og det er faktisk to hovedregler. Den tredje regel, den kan nogle gange lidt variere. Det kommer an på, hvad det er for noget indhold, vi snakker om. Men den tredje regel, det er, at personen, jeg snakker om, skal have været aktiv inden for en måned. Altså, hvis personen ikke har lagt en video op i de sidste to måneder, så vil jeg ikke proppe et link op til den kanal, da jeg ikke rigtig ved, om personen stadigvæk gerne gider at fortsætte med at lave videoer. Så det er ligesom for at gøre større chance for dem, som er virkelig aktive af det. Men det er faktisk bare lige hovedreglerne, og vi kommer bare til at starte af med det samme. Jeg har jo lavet nogle før, og jeg finder tre YouTubere, og sorry, hører mere om det. Lad os faktisk bare hoppe hen til det. Men inden vi begynder, der vil jeg lige sige, at listen den er ikke rigtig lavet om med, at den der bliver fortalt til sidst, det er den der, jeg synes der er bedst, eller omvendt. Det her, det er bare tilfældigt udvalgt, hvem der kommer op først, og det er bare lige noget, jeg gerne gider have, I har i tankerne. Men lad os starte af. Den første YouTuber, som skrev sig på den sidste video, som jeg fandt rigtig underholdende og rigtig god, er en YouTuber ved navn Reven Danmark. Han laver forskellige gameplay-videoer. Jeg tror, Minecraft det er meget, han gør. Der er i hvert fald en del af det, så det satser jeg på. Men jeg tror også, at han har lidt andet. Men igen, primært set er det Minecraft, han lægger op. Den anden YouTuber, jeg har, er et navn, jeg garanteret fejler med at sige, men jeg prøver min bedste. Chill Hunter Remix, tror jeg, men jeg er ikke sikker, så jeg beklager, hvis jeg udtaler navnet forkert. Det er ikke med vilje, jeg er bare ikke så god altid til at kunne sige op navnet. Men han laver også lidt Minecraft gameplay. Jeg mener faktisk bare, det er Minecraft igen. Nej, der var det vist også nogle forskellige igen. Men begge kanaler af dem, jeg har sagt indtil videre, det har været ren og skær gameplay inden for spil. Så hvis I gerne gider se noget, bare gameplay, så kan I i hvert fald tjekke de her to ud. Og jeg vil sige, de er rigtig underholdende og helt klart anbefale dem. Og den næste kanal hedder så Parto FIFA, som laver vlogs-videoer og challenges-videoer. Jeg synes i hvert fald, deres nyeste video inden for nogle bønner. En eller anden bønne-udfordring, den var faktisk virkelig underholdende, og jeg synes, de var rigtig underholdende, og det var derfor, jeg proppede dem på listen.
Ja, jeg håber, I tjekker dem alle sammen ud, fordi det er jo derfor, at jeg også laver det her. Det er helt taget for at hjælpe forskellige folk op så meget som muligt, så meget som jeg nu kan gøre. Og jeg vil lige sige, at hvis nogen af jer havde skrevet jer sidste gang på den her hjælp de danske YouTubere, og I ikke kom med, så jeg skal ikke tro, I var dårlige eller noget. Der var rigtig mange forskellige folk, der gav med, og jeg synes, der var rigtig, rigtig mange gode underholdende kanaler, men desværre så er det kun tre, jeg holder mig inden for ikke at ligesom at lave en halv time lang video med shoutout. Så ja, i hvert fald så skal I ikke tro, I er dårlige. Det er ikke det, jeg gider have i hvert fald. Det er bare, ja, det er tilfældigt noget af det, og jeg prøvede at finde de bedste, som jeg nu kunne finde, og så er jeg nødt til at skære det ned, fordi jeg synes, der er rigtig mange gode, så det er bare lige for at understrege det. Og ja, det er jo faktisk bare det. Jeg håber igen, I tjekker mod. Det er jo igen point med det her. Og hvis I gerne gider være med i den næste shoutout tingest her, eller rettere sagt hjælp de danske YouTubere, så skriv I bare ned i kommentarfeltet, at I gerne vil være med. Og så kan det være, at I kommer med. Lover ikke noget, bare lige for at sige det. Og ja, det er jo faktisk bare til at lægge op hver anden uge i hver måned. Så ja, det kommer en gang i måneden, rettere sagt. Og ja, det er faktisk bare det hele. Husk igen, tjek dem ud, og det er faktisk bare det. Kan I hygge alle sammen, og farvel.